Præsten i Vejlby. Fortolkning og perspektivering. Temaer. Ja, den første tema, jeg vil snakke om, det er uretfærdighed og bedrag. Og det synes jeg er et rigtig vigtigt tema, fordi jeg synes, det er det, det hovedhandlingspunkt, det handler om. Det er jo det med, at præsten han bliver beskyldt drabet på Niels Bruus. Og det kommer fra Morten Bruus. Og det i sig selv, det er bedrag for Morten Bruus. Altså det er snyd og det er løgn. Da Niels Bruus han faktisk aldrig er død. Og det er bare på grund af, det er bare på grund af Mortens jalousi. Ja, og så har vi uretfærdighed. Og det er selvfølgelig, fordi det er uretfærdigt for præsten, da han slet ikke har gjort noget. Ja, og så har vi tro. Og det hænger lidt sammen med uretfærdighed her, fordi præsten i Vejlby, han tror rigtig meget på Gud. Og det får ham til sidst til at, bare sige, altså det er Guds vilje. Og han bliver nødt til, han finder på en grund til, at han nogensinde kunne have dræbt Niels Bruus. Og det er der, hvor han jo giver skylden på søvngængeri. Så han indrømmer faktisk, at det er ham selv, der gjorde det, men det var ikke bevidst. Så har vi vores tematikker her, og den første, det er fremmedhed. Og det kan vi faktisk se i de første sætninger i teksten her, og jeg vil lige læse en citat op. I Jesu navn, så er jeg nu, efter Guds nådige rådslutning, og min kære herres foranstaltning, uværdigt forfremmet til herres fod og dommer over dette folk. Og ja, vi kan se, at Erik Sørensen, han lige er blevet dommer, og det betyder, at han ikke har særlig meget erfaring, og det kommer til at have en betydning her senere hen. Men vi kan jo se, det er noget fremmed for ham, og han skal jo til retssag med Søren Kvist, drabet. Ja, og så har vi forandring. Jamen, Morten Bruus' valg til at beskylde Søren Kvist, det har jo det ændrer livet på mange af vores karakterer her. Ja, og jeg vil starte med Søren Kvist. Ja, jamen han bliver jo beskyldt for at dræbe Niels Bruus, og det kommer til at koste ham livet, selvom han ikke har gjort det. Han bliver idømt et halshuggeri. Og ja, det er jo en kæmpe forandring selvfølgelig. Det slutter hans liv, den her handling her. Og så har vi Mette Kvist. Ja, det forklarer meget sig selv. Det er jo hendes far, der bliver idømt det her halshuggeri, og det er selvfølgelig ikke fedt at vide, at sin far skal dø. Ja, og så har vi Niels Bruus. Jamen, han gik med til planen her med Morten Bruus, og det betød for ham, at han skulle flytte ud af Danmark. Og det er selvfølgelig en kæmpe forandring. Det er for eksempel ligesom mig, da jeg flyttede til Danmark fra Rumænien. Jeg skal lære et nyt sprog. Jeg skal blive integreret. Det er selvfølgelig en kæmpe ændring for ham. Og han vælger bare at gøre det her. For ja, det er simpelthen i orden. Og så har vi Erik Sørensen. Og det hænger lidt sammen med det her fremmedhed. Med at han lige er blevet dommer. Og han har det meget svært ved at dømme den her retssag. På grund af Søren Kvist og på grund af Mette Kvist. Mette Kvist er jo hans forlovede. Og det gør det jo meget svært at skulle idømme sin forlovedes far en halshuggeri. Og det har han også rigtig meget svært ved, og det kan vi se her i teksten. Hvad vil I? Jeg skal gøre frikende den som Guds og menneskens lov fordømmer. Og så har vi også, mit hjerte ville gerne frikende ham. Han vil jo gerne frikende ham, fordi han vil jo gerne have et godt liv sammen med hans familie. Så har vi perspektivering. Ja, teksten den foregår jo i romantikken, hvor det var almindeligt at skrive om himmelske situationer, om en perfekt verden. Det var meget fantasi
og der var ikke grimme tekster. Men her er Stener Blicher, der adskiller han sig rigtig meget. Og det er jo fordi han skriver jo i det her poetiske realisme, altså han skriver om rigtige handlinger. Det er ikke noget flot, altså det er selvfølgelig et drab, det handler om her. Og det er jo selvfølgelig forfærdeligt, at ja, det handler om det her. Og det er selvfølgelig forfærdeligt, at præsten han dør på grund af den her beskylleri her. Og så har vi Biedermeier. Ja, Biedermeier, det er jo det med de traditionelle kønsroller. Og det bliver benyttet i den her tekst her. Altså, kvinden, hun råder op, hun laver mad. Hvis der er noget galt med en forhold, så skal det selvfølgelig gemmes væk. Børnene skal kun ses og ikke høres. Og her har jeg et lille eksempel med. Hun sad og spændt, som jeg trådte ind ad døren, så vi kan se, at hun laver opgaver derhjemme. Ja, jamen det var det, jeg havde i dag. Tusind tak for at høre med, og du må have en rigtig dejlig dag. Hej hej.